op heroppe, så kan man kan ikke se det dernede, men man kan se det heroppe på. Det er sådan et rødt symbol. REC står der så. Ej, Steffen optager. Undskyld, Steffen optager. Du kan godt få mig med på det billede derude. Jeg vil ikke... Steffen, du optager rigtig skidt. Vi synger, der er i den.
falde ved fod. Ja, jeg vil gerne byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til den her forårsopvisning i Hobro i Rosendal Gymnastikforening. Vi har glædet os rigtig meget til den første forårsopvisning i de her nye dejlige lokaler. Velkommen til publikum, velkommen til gymnaster, velkommen til instruktører og en særlig velkomst til vores gæstehold på Bøvling Idrætsefterskole, som kommer på som det første hold. Det er sådan, at vi har haft generalforsamling, og der er blevet valgt en ny bestyrelse, og den vil jeg lige kort præsentere, så I ved, hvem de er. Nyvalgt i bestyrelsen er Tina Knudt, Pernille Willersen, Thomas Tarp Hansen, og fortsat i bestyrelsen er Pia Sørensen, Susse Tarp Pedersen, og jeg selv, som hedder Pia Bjerge. Vi vil også gerne sige tak til Preben Jensen, Jens Olesen og Mette Hammer for den indsats, de har ydet i den tid, de har været medlem af bestyrelsen. Så skal der også lyde en tak til vores sponsorer, fordi med deres hjælp så har det været muligt, at vi har kunnet købe en masse nye redskaber, og det er jo rigtig dejligt, fordi det giver vores gymnaster nogle rigtig gode træningsforhold. Under opvisningen så vil vi gerne bede forældrene om at holde børnene fra gulvet og væk fra redskaberne, så vi kan få en rigtig god opvisning. Rigtig god fornøjelse.